så er det simpelthen blevet en rigtig dejlig fredag at arbejde. Og nu er det også blevet en rigtig dejlig efterårsferie. Yuppie! En hel ubrugt uge ligger foran. Men jeg synes så bare desværre sådan nogle ferieuger, at de har det, hvad det siger de. Pum! Og så er de væk. Så nu vil jeg se den her gang, med at jeg kan bruge tiden helt vildt fornuftigt her den næste uges tid. Og nu er jeg så lige dribblet her i værkstedet for at se, om jeg kunne finde en ting, som er sådan halv om halv blevet væk for mig. Og nu har jeg fundet det. Det er nemlig mit målebånd, som ligger hernede i. Som jeg lige skal bruge indenfor, fordi jeg skal lave noget langt måltagning. Og jeg har fået et sjovt spørgsmål fra Pau til den film, som jeg lavede i går. Han har nemlig spurgt mig om, hvordan det lige går med min hjemmelavede grill. Det går sådan set rimelig fint. For dem, som ikke ved det og ikke har set det, så må det være 4 år siden, jeg tror det var 2015, så lavede jeg selv en lille bitte grill. Og hvis der er nogen, som synes, det kunne være sjovt at se, hvad det lige går ud på, så skal I prøve at finde de film, som hedder Skrot for nyt liv, eller meget bedre gå ind på min liste med playlister, og så finde en playliste, som hedder Kompressorgrillen, fordi at den grill er nemlig lavet ud af en gammel kompressor, eller tanken fra en gammel kompressor. Og nu har vi så godt nok ikke brugt den her det sidste års tid, eller sådan noget, men det virker sådan set vældig fint. Jeg kan så desværre ikke lige vise den lige nu, fordi at den står udenfor, og jeg gider ikke gå udenfor, fordi at det er sådan noget rigtig træls, meget, meget møg regnvejr udenfor. Lidt en træls måde at starte en ferie på med sådan noget lortevejr. Men det er der så ikke nok med. En spændende ting, som måske kommer her inden så længe, jeg laver måske noget film, og bliver, at jeg har fået en sjov opgave, eller udfordring, kan man måske sige, fordi at jeg har fået en udfordring på, at jeg skal lave et klimavenligt skilt. Det synes jeg, det lyder spændende. Det er så fordi, at i arbejdsgruppen, brandinggruppen, som jeg er med i her i byen, der har vi taget initiativ til at lave et klimavenligt projekt. Og så er det en, der har fået en genial idé med, at der skulle stå et skilt ved det der projekt der. Så skal skiltet selvfølgelig være klimavenligt. Så det må jeg så prøve at se, om jeg kan hitte ud og lave det på en eller anden måde. Og indtil videre, så har jeg 2 forskellige idéer. Og heldigvis igen, så kan man lave det ganske gratis, fordi jeg har så en masse lort her i værkstedet jo. Og en anden ting, som jeg lige har overvejet lidt siden filmen i går, er at måske allerede i aften laver jeg en multiplayer på Farming Simulator 2019. Og det kan måske også godt være, at det bliver nogle flere aftener, så hvis der er nogle aftener, hvor I synes, det måske kunne være sjovt at lige at lege med, hvis at, det kunne være genialt spændende, så prøv lige at hoppe ind og så se mega på, og det bliver nok efter klokken 8 alle aftenerne, hvor jeg vil sætte på, fordi at sådan her i dagtimerne, så har jeg en hulens masse, jeg skal have lavet. Og det er også derfor, at filmen den slutter nu, fordi at nu skal jeg videre. Så det var det for i dag.